Hej ah, så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu et afsnit inden for Casiopeia vi øh, øh, ja, vi står her på den her ø lige nu og det er simpelthen fordi at jeg har lavet noget nede på vores nye storytrum. Øh, det vil jeg gerne gå ned og vise til jer nu så øh, ja lad os dog hoppe der i undrer jer måske over, hvorfor jeg har øh, det her Prismarine Bricks i min inventory. Og det er simpelthen fordi, at øh, jeg har hjulpet Nikolætt øh, på hans stream. Og øh, derfor så, øh, så løber vi rundt derovre. Og nu har jeg åbenbart bare en masse ting med mig hjem. Øh, så ja, det var super. <laughs> Men øh, ja, hvor er vores kisterum? Hvor er det henne? Det er væk. No, ikke mere opbevaring. Jo, fordi ser I, imens episoderne har skiftet, så har jeg simpelthen valgt at flytte vores ting nedenunder. Så øh, ja, alle vores items, de er nu hernede. Og øh, I kan måske se, at jeg har udskiftet det med kister i stedet for. Og det er simpelthen fordi, at i Minecraft 1.87, der lægger jeg altså ikke lige så meget. Og det forstår jeg ikke helt. Jeg forstår ikke lige, hvad de har lavet, men jeg lægger åbenbart ikke lige så meget, som jeg gjorde før. Og øh, Derfor kan jeg nu spille Minecraft øh, meget, hvad kan man sige, meget bedre, øh, det her, det der er ikke rigtig plads til, sådan der, øh, så ja, yeah, det, det er jo awesome, at uh, at Mojang har gjort sådan, at, uh, at det ikke lægger lige så meget for sådan nogen som mig, <laughs> Så ja, øh, det har de gjort, og jeg lægger ikke lige så meget, så derfor så har jeg valgt at skifte ud med kister, fordi jeg også rigtig... Jeg blev sådan lidt træt af, at, at det var sådan, at der kun var ni slots i hver ting. Plus, at der heller ikke var item frames, så derfor så blev det lidt sværere. Men det er meget nemmere med item frames, øhm, så ja, jeg er rigtig godt tilfreds med det her rum her. Plus, at rummet herinde, der har jeg også fået tilføjet en lille ting, det var herovre. Der har jeg fået tilføjet sådan en her, fordi at øh, hvis man for eksempel har 10 Iron Ores Så er det lidt dumt at putte den ind i sådan en her, fordi ja, så bliver de fordelt med en i hver Og det er jo spild af kul, så derfor så har jeg valgt at lave sådan en kiste her, hvor man lige kan lægge dem, som dem, han har små ting af Ind i, så når man får noget mere Iron, så, ja, så kan man så lægge dem ind i, og så få dem fedt smeltet Så man skal have mange ting for at få dem smeltet, ellers er det ikke det værd øh, så derfor så har jeg lavet en lille kiste til sådan nogle ting øh, jeg har også fået tilføjet dem her, dem har jeg vist, vist. Men ja De er der i hvert fald hver side. Og så er det her egentlig bare done Det her det er færdigt Det er vores uh, item storage område Øhm, så ja, det er jo fedt Det er færdigt Nu må vi lige komme op Lad os se om den bugger på optagelse Nope, det gjorde den ikke Awesome Så ja, det her det er væk Øh, væk med det Det er long gone Øhm, så ja vi har fået flyttet alle vores ting derned Det var egentlig meningen at jeg ville øh, Jeg ville lave det hele på video Fordi jeg havde nemlig også optaget en masse ting alt det her Jeg var nemlig gået i gang med det på en video Så jeg havde lavet det hele øh, Mens jeg optog Eller jeg havde selvfølgelig klippet imens og sådan noget Men øh, meget af det Det havde jeg forklaret og lavet på optagelse og sådan noget Problemet var bare at Jeg har skiftet over til Bandicam øh, I stedet for Fraps Fordi jeg synes det kører meget bedre Der er mange flere indstillinger, man kan lave med det øh, Så ja der er mange ting, du kan. Mange settings, du kan lave i Bandicam og sådan noget, som du ikke kan i Fraps. Og øh, jeg synes, at det kører meget bedre. Øh, problemet var bare, at jeg havde glemt at slå min mikrofon til. Det håber jeg har nu. Øh, det får vi se, når, øh, når det her klip det over. Og hvis, øh, hvis I sidder og ser det på YouTube lige nu, så har jeg slået min mikrofon til. Så. Øh, ja. Hm. Tillykke, fordi I ser det. Hej alle sammen. <laughs> <laughs> men ja i hvert fald så så Bandicam det kører meget bedre nu øhm, eller det det har ikke kørt dårligt på et tidspunkt men det kører i hvert fald godt meget bedre end Flaps og øh, ja det det synes jeg er et rigtig godt program så, øh, så vi kører med Bandicam nu i stedet for Flaps kvaliteten er også meget bedre hvis I for eksempel kigger på stjernerne og I så går tilbage på nogle af mine gamle videoer for eksempel Casual i episode 19 eller noget så øh, så kan I altså også godt se at, øh, at stjernerne og så nogle baggrundsting de er rigtig dårlig kvalitet i forhold til nu så, øh, så ja der er en betydning eller der er ikke der er en betydelig større øh, forskel for bandicam og fraps øh, og det var simpelthen fordi at jeg filmede i half size med fraps og øh, det gjorde jeg den simple grund af at øh, jeg, jeg redigerer med windows movie maker og de, de understøttede ikke rigtig half eller full size af det. Så derfor så blev jeg nødt til at filme i half size. Øhm, ja, det var lidt ærgerligt. Men øh, det virkede altså ikke rigtig for mig, når jeg filmede i full size. Så ja, det er øh, derfor har jeg skiftet til Bandicam. Øh, det er rigtig awesome. Det vil jeg bare lige påpege øh, En anden ting, det er, at jeg har fået popfilter. Det har jeg fået af min kæreste i følelsesgave. Det er, det er super fedt. Så, øh, så ikke flere af de øh, pff, <laughs> Nu skal jeg lige demonstrere det. Men i hvert fald, så har jeg fået et popfilter, og det gør lyden super meget bedre. Tusind tak til det. Eller tusind tak for det, Bethany <laughs> Hvis du ser den her video. Jeg ved, at du ser nogle af mine videoer. Men i hvert fald tusind tak til hende for at have givet mig et popfilter i følelseskab. Det er super fedt. Øhm. Det var egentlig, hvad jeg havde at sige lige sådan hurtigt. Øh, det var det med bandicam og øh, det her med testroom og det med det med popfilter. Så, øh, så ja, lad os, øh, lad os dog finde et projekt til i dag. Nu har vi snakket i 6 minutter og 12 sekunder, øh, hvilket er sådan noget, man kan se på Bandicam, hvilket er super awesome. Men i hvert fald, vi har snakket nok, tror jeg, så, øh, så skal vi ikke komme videre med, med et eller andet projekt. Det synes jeg, vi skal. Når man snakker om projekter, så øh, så har vi faktisk lavet et projekt. <coughs> øh, jeg er her sammen med Jul og Topper, og ja... Øh, yeah. I kan nok se, at der er en masse rails her rundt omkring i sporen. Og det her, det skal faktisk lige hurtigt laves. Der er lige nogle ting her, så jeg lige skal have ordnet. Men der er nogle rails her. Og øh, de fører altså et sted hen. De fører nemlig herned. Og hvad er det her, spørger jeg nok? Det var her, hvor Kongsy, han havde sit gamle hus. Men i og med, at han ikke rigtig er en del af... Han er en del af community, Han er bare ikke rigtig en del af Minecraft-serveren mere. Hvis man kan sige det på den måde. Øh, altså, dem som der blev smidt ud til det her... Øh, den her øh, til det her snakke, det her møde, halløjsa. Øh, de er stadigvæk på en måde en del af communityet. Der er dog nogle få undtagelser. Men nogle af dem, de er stadigvæk en del af communityet. Altså de bliver stadig inviteret med til cashopire og sådan nogle ting for eksempel. Men de er altså ikke med på Minecraft-serveren mere. Så vi har simpelthen reddet hans lille bitte hus ned. Det var meget, meget småt. Han var ikke noget særlig langt. Han havde nogle ting her, som vi så har... Øh, ja, som egentlig bare har lavet stå her og så har vi egentlig lavet et hul herned. Og I tænker nok, hvad i alverden er det her for et hul? Vi kan se, at der er noget glowstone stående bag, noget, noget nogle iron bars for at give lidt belysning. Det ligner lidt en mine. Hvad er det her? Oh god! Huh, hvad er det? Ja, yeah, det er i hvert fald noget, som vi har lavet på et livestream. Det tog 5 timer, 5-6 timer at lave. Og øh, det er noget, som... Øh, så mig, jul og Topper vi har lavet, Jude, han var også med inden han livestreamede dog ikke, men han hjalp altså rigtig rigtig meget til For ikke at sige at øh, han var faktisk en af dem som gjorde rigtig rigtig meget på, på det her projekt her øhm, Så ja, vi har lavet en underjordisk villagerby by Og øh, vi har planer om at lave nogle flere huse op langs væggene eller noget øh, Men i hvert fald det er sådan her det ser ud indtil videre, vi har købt nogle villagers af, af Nico og vi har også taget nogen for spawn Men den ser ud til ikke rigtig at virke mere Den breeder øh, Så der var dog ikke lige så mange som vi havde håbet på Så vi, vi blev nødt til ligesom at købe nogle af nico For ligesom at få det her projekt ud af verden øh, Eller hvad man kan sige Vi skal i hvert fald have nogle Nogen, nogen der så noget i, i en fart Så derfor så købte vi nogle af, af nico For 4 diamonds øh, Så ja vi købte sådan cirka 10 og, øh, og så tog vi nogen for spawn Og så har vi nu en masse villagers. Og der er lige nogle ting her, som der skal ændres, tror jeg. Fordi det her, det er ikke så godt, at de kan kravle hele vejen derop. Og så nogle ting. Så, øh, så ja. Men ellers har vi lavet et hus. Vi har lavet en lille bro. Vi har lavet sådan et højhus, noget, som de kan kravle op i. Og her der er der lidt, lidt fin dekoration, som jeg forresten har bygget. Jeg har bygget det her. Øh, der skal nogle vinduer i. Og øh, ja, det er jo bare super. Og så har vi fair enough. Vi har noget lys under de her, så, øh, så ja, det er jo det er også. Awesome. Hvis man lige gør sådan her, er det ikke details, trees, fancy, jo, så kan man altså se igennem her. Så, øh, så ja, jeg plejer at have den på, øh, på fast, sådan der. Øhm, skal vi lige prøve at kravle herop, fordi at villagers, de kan faktisk godt kravle op af dem her, kan de ikke det? Han har lige gjort det, han ikke? Jo, kravle så op. Og han kan godt hvis han vil uh, Jeg har i hvert fald set nogen Ja der er en der Der har vi et fint eksempel Men uh, vi går ud fra at vi skal have lavet noget, et eller andet sådan Så at de kan komme videre op Helt op til toppen Og vi har også en plan med at der måske skal være nogle broer Der går rundt op i luften uh, sådan Så de kan gå rundt på den måde Jeg ved ikke om der er nogen af jer derude der har set Star Wars Men okay det var et mærkeligt eksempel Men i Star Wars der har de sådan nogle uh, Der er sådan nogle små bjørne ude i en djungle som, uh, som har sådan nogle hytter Hvor de, øh, hvor de bor oppe i træerne, og så er der bruger for træ til træer og sådan noget. Det er ret awesome faktisk. Og det var sådan lidt det som jeg tænker. Rigtigt. Øhm. Men nu må vi se hvad det bliver til. Øh, Dude han har også lavet det her op i øh, op i luften, sådan så at man, der er lidt belysning. Øh, og det gør altså også at man kan lave parkour her. Jeg ved ikke, kan jeg hoppe derover? Okay jeg prøver her. Er I ready? Nej vent, jeg falder ned i vandet hvis det er. Huh. Øh, uh, vi hænger bare her. Okay, fair nok, vi hopper lige ned. Det gik ikke så godt. Nå, no, nevermind. Det er i hvert fald det her projekt, og en lille ting, jeg lige vil vise, det er, at hvis man sætter ned på Moody, så ser den altså virkelig awesome ud. Det er, det er virkelig awesome, det her på Moody, tænker jeg lidt. Uh, og det tror jeg også, de andre lige tænker. Uh, men i hvert fald, det var bare lige en lille ting, jeg ville vise. Og så er der altså også et hus herinde, som Jude han har lavet. Så ja, yeah, det er jo hyggeligt. Det hele det er bare super fedt. Og det som vi skal bruge det her til, det er til, øh, til at trade i sporen, så øh, hvis man lige har lyst til at trade lidt eller noget, så, så kan man bare gå herned. Jeg tænker jeg trinker ikke, det er noget, der vil br blive brugt sådan, så tit, men jeg synes, det ser ret awesome ud. Jeg synes, det er et hyggeligt lille sted, og øh, vi lavede det egentlig mere for decoration, altså for, øh, for at få lidt mere pænt. Det skal være lidt mere pænt i sporen, tænker jeg sådan lidt. Jeg tror ikke, det er så meget for, at, øh, fordi at det skal være brugbart. Øh. Oh god, har vi ikke noget plads her sådan der. Øh, det er i hvert fald, hvad jeg tænker. Jeg ved ikke, hvad de andre tænker Men, men man kan i hvert fald bruge det til begge dele. Og, øh, og det er bare super awesome det hele. Så det var en lille ting, jeg ville fortælle. Det var noget, som vi livestreamede os tre. Og så dude han var med. Øh, og vi brugte omkring 5 til 6 timer på det. Så det, det er ret sindssygt. Og øh, over ved Jens for der lækker jeg virkelig meget. Jeg ved ikke, skal vi lige prøve at demonstrere det. Hmm, jeg lægger ikke så meget igen. Jeg kører ned på 28 fps. Men altså, normalt når jeg optager herover, så kører jeg sådan 60-70 fps. Så. Øh. Så ja. Yeah. Jensen siger, at det ikke er på grund af hans form, Han siger bare, at det er på grund af, at der er så mange ting i sporen. Det tror jeg ikke helt på. Vi er nu tilbage i testrummet, og der er en lille ting, jeg lige vil sige, og det er, at den her video. I har, eller I ved det nok allerede, men i hvert fald den kommer sent ud, der er sådan gået 5 dage eller noget, siden sidst jeg har lagt en video ud. Den bliver nok lagt op på onsdag, onsdag tirsdag eller noget, øhm, og det er simpelthen af den grund, at yeah, jeg har virkelig brugt lang tid på det her projekt her, som, øh, som jeg lige viste, øh, som sagt 6 timer. Og, øh, og det er ikke lige fordi, at jeg føler for at starte et projekt lige i dag Altså dagen efter, ind på Kashupaya Så jeg vil gerne tage den lidt med ro de næste par dage så, øh, så der kommer ikke til at være Eller I ser det nok allerede i videoen men, øh, men I skal lige vide, at det her jeg optager nu, det er optaget om søndagen Så den kommer nok ud onsdag eller noget Der går i hvert fald lige nogle dage Og, øh, og ja, det er det er for simpelthen fordi, at det her projekt det... Det her har taget lidt hårdt på mig. Jeg, øh, jeg det er ikke lige fordi jeg har lyst til at gå på med et hårdt projekt. Jeg havde lidt planen om at jeg gerne vil øh, gå i gang med noget farm over, hvad vi kan vise det her fra. Jeg vil gerne gå i farm øh, i gang med noget farm. Wow. Derover øh, altså op på den her bjergside her, hvor der så vil være en bro herfra og derover så en lille hængebro, ligesom vi har lavet de andre steder over ved øerne. Men der går altså simpelthen en hængebro der og så nogle farm, for eksempel en sugarcane farm, et eller andet, I don't know. Er det kyllinger, der er her? What? Haha <laughs> GG Okay Men Ja øh, yeah. Jeg vil simpelthen gerne gå i gang med noget farm -løse, Og øh, Og det tænker jeg lige at vi skal vente Eller jeg skal i hvert fald vente et par dage med det Så øh, Så ja det er, det er simpelthen derfor at den her video den kommer lidt sent ud Jeg ved ikke jeg har ikke rigtig forberedt nogen andre videoer i mellemtiden, så der går måske 5 dage før den her den kommer ud. Så det kan være, der er en lille 5-dages pause, og, det, og I så ser den her og tænker, hmm, kan jeg vide, om han kommer med en forklaring på, hvorfor hvorfor der ikke har været så mange videoer ude her på det sidste. Og det er simpelthen derfor, øh, kombineret med, at jeg også har eksamen, som jeg skal læse op til. Jeg har eksamen tirsdag, så det vil sige om to dage. Og øh, eller når I ser den her, så har jeg sikkert allerede op til den, Eller det har jeg i hvert fald Men øh, jeg skal op til eksamen om tirsdagen Og øh, det er simpelthen samfundsfag Og jeg er virkelig ringe til samfundsfag Jeg har ikke rigtig fulgt med så meget Og det er ikke fordi at jeg er den bedste i klassen til det Så der er meget at læse op på Hvis øh, hvis jeg overhovedet kan finde ud af At tage mig sammen til, til det Og så må vi se hvordan det går Ja øh, yeah. Jeg har i hvert fald fået gode karakterer i de andre fag Så lad os håbe at det også går fint men øh, ikke mere snak, nu synes jeg, at vi skal vi skal prøve at vente lidt, og så må vi se, hvad, hvad vi giver os i kast med, hvilket projekt, hvad vi gør i næste klip. Fordi der går i hvert fald lige en dag, før at det kommer. Så øh, der kommer lige en dags pause, uhuh. selvfølgelig så, så skal I ikke vente en dag, men ja, det går lige et split sekund for jer. Og så må vi se, hvad det er, der sker i næste klip. Uhuh. Et lille projekt, som jeg er gået i gang med, det er den her mine her, og... Oh. Øh. Uh, ja. Yeah. Uh, okay, jeg prøver lige at bare at fortælle videre. Men i hvert fald den her mine her. Wow. Det er simpelthen mildt skrevet. GG. Well, fuck it. Um, den her mine her. Det, det, ligner måske ikke lige en mine. Men, uh, men det er det faktisk. Og det som der er så skide smart ved den her mine. Det er at man egentlig bare lige kan falde ned. Helt ned til bunden. Bum. Lande i noget vand. Og så er man simpelthen på lag 13. Så kan man mine ud til siderne. Og bum bum bum. Uh, og når man så gerne vil op igen trykker man bare lige den her og nu skal vi lige hurtigt skrue ned og så op igen sådan her fordi så kører man nemlig op her øh, af en minecart og lige så snart man lander heroppe så den her minecart den bliver ødelagt af en kaktus og så er der de her hoppers her som fører den hele vejen ned øh, nu kan jeg lige prøve at vise det de der hoppers der kører hele vejen ned til bunden her de kører sig rundt om og lander ind i den her så der altid vil være, vil være fyldt med de her minecarts her øh, så det er smart og øh, det er noget, som jeg har bygget. Øhm, og jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke optog noget. Hvorfor jeg. Ja, yeah, hvad kan man sige? Hvorfor jeg ikke optog noget af alt det her. Men øh, det har jeg altså valgt ikke at gøre. Og jeg ved ikke lige, hvorfor den er ødelagt. Hmm. Har vi ikke lige noget? Vi har noget fans her. Sådan der. Så ja. Øh, yeah. Men den her, den har jeg i hvert fald fået lavet. Og jeg kan rigtig godt lide den. Det, det er et fedt design, synes jeg selv. Så, så det er jo bare super awesome og, øh, og så har jeg faktisk været nede af mine en del Som vi så så havde jeg strip -mined to gange allerede Så øh, ja jeg har fået en del ressourcer må jeg sige Jeg kan lige prøve at vise det Vi har øh, vi har nogle diamonds der har vi fået En stack mere Okay hvor kommer de her zombie lyd fra? Er det nede? Jeg ved jeg har lavet et hul nede her Eller andet sted Jeg ved det simpelthen ikke Der kan også være herude Var der ikke noget nede bagved her også? Jeg er jo hernede måske. Der. Åh oh, nej, nu har jeg ikke udlagt noget redstone her. Det skulle jeg ikke mene. Kan det være her omkring? Hvor er det vi hører sammenbillede fra? Jeg havde sammenbillede. I ens testrum. Det må vi lige se at få ordnet på et eller andet tidspunkt. Så jeg kan prøve at hoppe ind på min camera account. Og så, så lige tjekke hvor de her zombie -lyde, de egentlig kommer fra. Og så få det fikset det her. Øhm. Men ja. Det, øh, jeg, kan lige, jeg skal lige vise de her ressourcer igen. Vi har i hvert fald fået en stack mere af diamonds. Uh, vi har fået en masse lapis. Og uh, det kan jeg egentlig også uh, vise. Her der har vi også fået noget redstone, som I kan se. Og herinde. Der har vi fået noget mere lapis. I kan se en masse blokke. Jeg ved ikke om vi kan huske hvor meget vi havde før. Men i hvert fald så har vi fået en masse redstone også. En masse redstone, en masse lapis. En masse kul cool faktisk også, men det ligner det bare ikke. Fordi jeg har nemlig puttet det alt sammen ind i. Øh, jeg har nok allerede gættet det. I hvert fald den her, og jeg har faktisk puttet noget hernede i, sådan der. Øh, uh, man kan lige se, jeg tror de alle sammen er fyldt op, ja næsten, men ja, det øh, uh... åh, oh, hvad er det, der er noget iron her? Nej, der er kun 25, det gider vi ikke, hm. men i hvert fald, det, det er i hvert fald super awesome at vi har været nede og mine. Og øh, ja, jeg har faktisk også fået lavet dem her, Efficiency 5, Silk Touch 1, Unbreaking 3, Efficiency 5, Unbreaking 3, Fortune 3. Så, øh, så dem har vi, når vi skal ned og mine. Nu øh, kan vi lige fylde dem her ind på et forkert sted. De skal her. Sådan der. Øh, skal vi lige, jeg tænkte lidt på faktisk, om vi skulle lave noget, noget speed mining-agtigt. Altså sådan en time timelapse, et eller noget, hvor vi var nede og mine. Øhm, om der vil være stemning for det. Så det tænker jeg lidt, at, øh, at vi gør. Så det jeg gør nu, det er, at vi skal lige hurtigt have nogle guldrødder. <håhåh> Hvor har vi guldrødder hen? Dem har vi herover. Ja, 25. Det må da være fint. Så har vi nogle drops her. Der skal vi bruge nogle golden nuggets. Og jeg har måske allerede gættet det nu. Oh. Sådan der. Så laver vi nemlig er det ikke sådan her, man laver dem? Jo, jo, det er sådan, man laver dem. Det er jo bare super. Så laver vi 15 af dem. Fordi dem skal vi nemlig bruge til at lave noget night vision potion. Og øh, de, de er rigtig gode at have, når man skal ned og mine. Fordi jeg gider ikke at tage torches med. Fordi det fylder i ens inventory. Det gør night vision potions. By, by the way også. Vent, hvad var det der? Hording oh, creeper. Åh oh, nej. Kom her. Uh. Okay, godt nok. Øhm, um, væk med det der. Og så smutter vi lige op, og så tror jeg lige, at vi laver nogle Night Vision Potions. Nu er jeg simpelthen parat til at gå ned og Øhm, um, Det, som jeg tager med, det er en vandsband. Uh, det er en intertest, fordi at inde i Endertesten, der har jeg uh, de her Night Vision Potions. Jeg har en Fire Resistance Potion, hvis det hele skulle gå galt, så kan jeg lige nå at hoppe den frem. Og så har jeg et Crafting Table til, når jeg skal crafte alle de her også, eller ikke også, alle de her, som for eksempel redstone dust, jeg får, det kan jeg crafte om til blocks, sådan så de ikke fylder så meget i mit inventory. Så det er mega smart, og så har jeg min tid med, sådan så jeg kan samle den op. Øhm, så ja, og så har jeg nogle blokke. Så lad os hoppe ned i det her hul her, dreje 180 grader, og løbe den her vej, så stiller vi den her, vi tager en night vision potion, vi drikker den, vi smider den her ind igen, og Silk Touch, væk med dig, og så på med dig igen, og så tænker jeg, at nu er vi klar til at mine, vi skal nok lige hurtigt have, have taget noget af det her, øh, sådan at vi kan lave en ny tunnel, men det tænker jeg bare, at jeg gør off-cam, og så starter vi en timelapse, hvis der er stemning for det, det håber jeg der er, så øh, smid dig lige et like på videoen for den her timelapse, som der kommer nu. Don't say you're on the run to the other side. Jeg er nu blevet færdig med at minde, og øh, I skulle meget gerne have fået en fin timelapse på, øh, på nuværende tidspunkt. Og ja, øh, yeah, skal vi lige gå over over, hvad, vi, hvad det er, vi har fået her. Vi har fået før i tiden, eller ikke før i tiden, men før vi lavede den her timelapse her, så havde vi halvanden stack diamonds plus det her. Øhm, så vi har faktisk fået op omkring 40 diamonds. Det er cirka 40 diamonds, vi har fået. Så det er jo bare super. Jeg går ikke efter. Øh, Guld og iron, fordi det har vi masser af fra farmen. Som I kan se her, øh, vi har en guldfarm, og vi har en Iron farm, Så det er ikke fordi, vi mangler guld eller iron. Øh, lapis, der har vi det her. Plus, vi har fået nogle ekstra blocks, jeg kan ikke lige huske, hvor meget, men I kan gå tilbage i videoen og se, hvor meget vi har før, øh, da vi kiggede i testene øh, på forrige klip. Så øh, ja, vi har fået sindssygt meget. Så har vi øh, kul. Der er ikke kommet særlig meget, men der kommer kommet rigtig rigtig mange blokke Og det samme med redstone, det kan vi kigge på lige om lidt Så der er ikke rigtig sket noget ind i den her kiste Men her Hoho, oh, alt det her Det er det er nyt Og jeg tror også sådan cirka Det her Så det her, det har vi simpelthen fået skaffet sådan cirka Så det er super awesome Herinde der er ikke rigtig noget så, så ja, og så har vi selvfølgelig fået noget mere cobblestone Det var vi faktisk løbet tør for Fordi vi havde brugt øh, silk touch og øh, derfor havde vi fået en masse stone, men vi havde altså løbet tør for cobblestone Så derfor så blev vi nødt til at gå tilbage til noget som der ikke var silk touch på Så derfor så bruger jeg bare fortune som min normale pickaxe, fordi at dem har jeg nemlig to af Øhm Og jeg synes egentlig at jeg får fortune mere end jeg kan få silk touch Når man, øh, når man enchanter Så øh, ja, det er egentlig den her, øh, den her mine her, som vi har brugt Og øh, og ja jeg tror gerne, jeg vil afslutte dette klip. Eller ikke dette klip, den her video her. Øh, hvor skal vi afslutte den henne? Jeg synes, vi skal afslutte den et fancy sted. Jeg synes næsten, vi skal afslutte den her på det, som vi har bygget i den her episode. Åh, oh, det var lige før jeg faldt derned. Det kan vi ikke have. Så øh, ja, jeg vil gerne sige rigtig mange gange tak, fordi at I har set med i den her video. Hvis I kunne lide den, så må I som altid gerne smide et like på, øh, på videoen. Det vil gøre mig super glad. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt til vi ses igen. Hej hej.